noget? Hvad må det er? Nå, jeg må se at komme videre. Hey, du godeste. De har genopbygget alle husene i løbet af natten. Hej, postbud. Hej, postbud. Sikke nogle sjove huse. Se, det er nummer et. Nu kan jeg sagtens se det. Værsgo, frøken Baba Orange. Her er posten til nummer et. Og når du ser nummer to, postbud, vil du ikke tro dine egne øjne. Jeg har baseret min arkitektur på et sneglehusets naturlige kurver. Min kunst er altid tæt forbundet med naturen.